Hej lige, og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag der skal vi arrangere Superligaens hjemmebanetrøjer, og næsten alle klubber har fået en ny hjemmebanetrøje. Horsens har åbenbart ikke, vi har taget den om et par gange, og det er derfor, det virker lidt random at sætte sig og griner. Men ja, vi skal bare arrangere dem, som I kender det, en tierlist, og det bliver pace fedt. I har bedt om det lang tid. Ja, vi lavede det sidste år, og I var ellevilde med det, så nu får I det selvfølgelig også igen i år. Vi skulle bare lige... Ja, vi gør det nu. Ja. Og så tror jeg ikke, der er så meget mere at sige end det. Vi har de fem kategorier, vi plejer. To af dem, tak. Klasse. Det kan noget. Det er godt, men ikke sindssygt godt. Den er vel okay. Bob, bob. Ellers tak. Nej, jeg skal have penge for at købe den. Og den ommer. Glem det. Ja. Og det er ikke så meget sværere end det. Skal vi bare starte fra en ende af, og så sige OB. Nu jo. Sidder vi jo i OB-poppen. Tak til OB for at låne os den. Fornøjelse. Jamen, den har vi faktisk også fået af dem. Det har vi, og vi har også allerede rated dem, så hvis ikke jeg har set den video nu, så får I nok svært at finde den, men den kommer op i kortet, fordi jeg er sød. Kortet derovre, tror jeg. Derovre. Men det er så fint. OB's, den er for mig vel bare okay. Ja. Yeah. Er det sygt sagt? Ja, det er det måske, når vi sidder her, men... Men den er bare okay. Ja. Altså, jeg kunne rigtig godt lide den. Hmm. Og det kan jeg stadig. Jeg synes, jeg vil nok smide, den kan noget, men jeg kan godt forstå, at den er okay, fordi den er bare rød, og logoet er meget, meget lille. Ja, der er ikke noget med det logo der. Ja. Det har lige brug for vokseværk i hvert fald. Ja. Så for mig, den er vel okay. Det kunne godt være, den skulle være i bunden af, det kan noget for dig. Ja. Men jeg føler også, jeg kunne godt lide den der idé med, at det er Aalborg-tårnet og alt det pjerdrøv med de ting, der er inde i. Men jeg synes bare, det er meget pjerdrøv. Ja, jeg kan godt lide, at de har fået en sponsor, der rent faktisk passer ind med Arbejdernes Landsbank. Ved du hvad? Det var fuldstændig rigtigt. Ja, tak. Det har du fuldstændig ret. Ja, det har jeg. Det er det værste, jeg ved. Det er en sponsor, SIF, som der ikke helt matcher farverne. Det er træls. Ja. Som man siger herovre i Jylland. Det gør man. Det næste. Det er Horsens. Ja. Samme trøje som sidste år. Pisse fedt, de kører samme trøje. Sådan en Bradford, vil jeg sige. Skal vi ikke bare smide ned i den ellers takker, og så bruger de videre? Fordi den er godt nok ikke særlig pæn. Nej, det er den ikke. Og der mangler 60 stjerner. Ja. Hvis der var 60-stjernet på, så havde det bare været en to af dem så. For jeg kan sænke mig godt lige 60-stjernet. Ej, det er en ellers tak. Den er bare ikke for pæn. Nej. Jeg ved fandme ikke, hvad det ligner faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Sorry Horsens. Jeg skal snart ud og se jer. Jeg kan se, at støtten også er begyndt at komme til Horsens. Fornøjelse med masser af fans. Også på det der underlige stadion, I har. Men med trøjerne, dem de sejler. Ja. De sejler fandme. Så er vi videre til Aarhus og Sears på maven. Hvad tænker du? Jamen, den er jo svær, fordi den er altid bare kedelig. Det er svært at lave en hvid trøje. Ja, det er det nemlig. Og jeg synes vildt bare... GF tror jeg er nærmest altid bare kedelig. Ja. Jeg kan meget godt lide den nye blå, de har forladet. Den tager vi. Kan være, det kommer i en senere video. Så hvis I gerne vil høre rate de trøjer, så husk at like og subscribe. Og skriv din kommentar, så kan det være, at det snart kommer. Det lyder næsten, når du skal sige, den tager vi lige om lidt. Men, det gør vi ikke, måske. men for mig, jeg er også en stor fyr. Jeg ved aldrig godt på en stor fyr. Så for mig er den ellers tak. Men du er nok mere end, den er okay? Ja, jeg synes, den er okay. Men jeg kan sagtens forstå, at den er på ellers tak. For jeg synes faktisk, at deres hjemmebane, tror jeg, sidste år var en del federe. Der var lidt federe detaljer på. Jeg kan godt lide det, der er på ærmerne. At det er to forskellige farver. Det synes jeg egentlig spiller meget fint. Men for mig, den er måske øverst på ellers tak. Hvad siger du til det? Jo, det må også gerne være okay. Okay, så smider vi den på okay. I bunden er okay. I bunden er okay, indtil videre. Så er vi nået til Vestegnen, til Brøndbys hjemmebane, tror jeg. Ja. Den kan jeg jo godt lide. Ja, det kan du. Ja. Det kan du. Hvorfor kan du det? Jeg synes, detaljerne i den, altså det går lidt tilbage til det her old school hummel i mønstret i det gule. Detaljerne under ærmerne med de to forskellige blå nuancer, som også kommer op på ærmerne. Jeg synes, det spiller. For mig det er en Brøndby-trøje, og det er sådan en Brøndby-trøje skal se ud. Så det kan noget for mig. Ja. Jamen, så længe Wallis har den på, så er jeg okay. Så det kan noget? Det ved jeg. Wallis hår, gul og blå, det spiller. Jeg synes også, jeg synes, det er en flot trøje. Ja. Hvis de gjorde det lidt bedre den her sæson her, så kunne det også godt blive sådan en, der gik hen og hvor penge er i fremtiden. Altså at købe, det er en fin investering, vil jeg tro. Ja. Især med Valgisbryggen. Ja. Eller Svartrøm. Så kommer vi videre til noget, der minder om et viskestykke, eller Brøndbys udebanetrøje fra et par år siden. I hvert fald samme skabelon. Vi kommer videre til FCK. Og må jeg ikke bare smide den ned, det er en ommer. For jeg synes virkelig, det er en ommer. Altså det er vitterlig Brøndbys trøje fra, er det sådan noget, 13-14. Samme mønster, så bare lige lavet lidt om i farverne. For mig, der er det langt, langt.
altså det er langt under hvad FCK de har. Jeg ved godt det er svært at lave hvide trøjer, og jeg synes normalvis heller ikke FCKs hjemmebane trøje kan særlig meget. Men det her, nej tak. Okay. Det er du bare, der er du bare enig. Ja, jeg tør ikke sige noget. Det kunne jeg mærke, den havde du en meget stærk holdning til, den trøje. Ja, jeg synes ikke den er særlig pæn. Det synes jeg godt nok om. Jeg synes det er dumt, og jeg ved også der er mange fans der har været efter for den her, men ja, skriv hvad I synes ned i kommentarfeltet, om det er bare mig, der er helt væk. Det vil ikke være første gang. Det vil ikke være første gang, de skriver det. Nej. Vi skal videre til Midtjylland. Så må du tage lidt på den her. Ja, ja. Jamen, altså, det er jo en kedelig trøje. Men den er... Det er jo sådan modsat hvide trøjer. Sort og rød. Det spiller næsten altid, synes jeg. Ja. For mig, sort trøje, det kan jeg godt lide. Den kunne godt være op på, det kan noget. Men for mig bliver den kun okay på grund af det der JBS-ting, der står over Nike-mærket. Ja. Altså, det er det, der fucker den op for mig. Ellers så synes jeg, det er meget grineren, at det er Vestjysk Bank og sådan noget. Lidt random, nu når I er i Midtjylland, men... Det er svært at argumentere for, at det ikke er Vestjylland, når de har Vestjysk Bank på maven. Jeg synes, det er en fed gimmick. Altså, ja. Nu er de Vestjysk. Så for mig, den er vel okay. Altså, jeg kan godt... hvis jeg gik med Superliga, tror jeg, det gør jeg ikke så tit. Men så var det sådan, tror jeg godt kunne gå med. Men jeg synes, det er random med Vestjysk. Det er sådan lidt memeable. Det synes jeg er meget memeable. Og så ja. Synes jeg, det ligner lidt sådan en basic katalogtrøje for Nike. Så den kommer ikke meget højere op, men det er okay. Jeg vil hellere have både OBS og KF, end jeg vil have Midtjyllands. Sygt nok. Og specielt også på grund af det der JBS-logo, der er over Nike-logo. Det får trøjen til at hælde lidt for meget den forkerte vej. Men det er også stadig svært, fordi en med FCK's, fordi det er Adidas, det sidder lidt bedre på en stor mand. Det samme med Nike. Sidder lidt bedre på en stor mand, hvor OB's Macron, den kan ikke rigtig sidde på en stor mand, så skal man æde med at trække maven. Den er italiensk fiddle. Ja, i hvert fald ikke fynsk, det er helt sikkert. Og det samme med Hummel. Hummel, det sidder også bare lige det strammer, ikke? Så der er det bare lavet lidt, når man har mantættis. Men det er jo, det kan I selv tage derude. Så det er en okay, den er vel som okay, den sidste. Synes jeg. Ja, så kommer vi videre til... Så det sidste? Altså som den bagerste. Okay, jeg tror bare, jeg tror sådan, at der er ikke flere, der er okay nu. Nej, nej, jo, det ved jeg jo ikke. Nu er det en pissefedt eller pisselort. Ja, nej, så kommer vi videre til Nordsjælland. Vi hopper videre til deres nye røde trøje med nogle gule detaljer og et hvidt logo. Ja. Hvad tænker du? De har jo faktisk implementeret deres sponsor rigtig godt på den her. Jamen, det gør de altid. Ja. Det er jo hellere, og Nordsjælland, det er bare det er et match made in heaven. De laver også det der kampens aflevering eller delivery, og DHL-løb, og jeg skal komme efter dig. Jeg synes, Nordsjællands trøjer, de er altid bare fine. Ja. Så for mig er den i toppen, at det er vel okay. Ja, det er jeg meget enig i. Meget enig. Men det er sådan, de er lidt... Den var federe sidste år. Ja. Den var meget federe sidste år. Der tror jeg endda, at vi havde den i toppen. For at være helt ærlig. Det er godt, hvad? Så de faldt lidt i niveau i år. Så kommer vi videre til Lyngby. Vi skal blive lidt i Nordsjællands regi. Ja. Der er mange sponsorer på. Jamen, jeg tror det var en håndboldtrøje, vi sad og kiggede på. Ja. Jeg tror ikke sige det. Det er fint. Tror du, det var Skanderborg håndbold? Jeg har ingen idé om, at Skanderborg spiller i blå, men det kan jeg forestille mig. Det ligner, jeg synes, Skanderborg lyder blot. Jeg ved ikke, om Skanderborg har et håndboldhold. Selvfølgelig har Ronny, han passer på. Han gør halen klar. Ronny, det er en hjerneskadet fyr, jeg har passet. Det der, synes jeg, er en katalog, tror jeg. Ja, det er det også. Og så har han der bare fået lov til at klaske reklamer på. Jeg tror aldrig, vi skal ind til Lyngby igen. Så jeg kan jo, for jeg kan godt lide Lyngby. Jeg kan lide pølsen, jeg kan lide folket, jeg kan lide spillerne, men trøjerne, not so much. Er du enig? Det er da ikke en super fed trøje. Jeg har den under Horsens, tror jeg. Ej, måske lige over Horsens. Ja, den ligger og kæmper med Horsens. Ja, det er også to oprykker. Det kæmper også begge to om nedrykningen. Nå, vi skal videre til Albani og Odense. Og Odense, ja, det er jo sådan en ting, jeg ikke har forstået de sidste 3-4 sæsoner, så har Euroman sagt, at OB's trøjer bare er de flotteste. Og det synes jeg på ingen måde, de er. Nej. Altså, det synes jeg ikke. Jeg argumenterer ikke imod. Nej, det kan jeg se. Det her med, at det, altså striberne, de tynde striber kan jeg faktisk ret godt lide. Det synes jeg spiller forholdsvis meget. Så har man lige lavet en hvid boks, for at der skal stå Albani med rød. Der knækker den lidt, og så har man også et rødt hummel-logo. Det knækker også lidt for mig. Altså, det er sådan lidt, nej. Men ellers det, tak. Det eneste, der i min optik er lidt fedt med den her, det var det der med, at de har lavet som en øl-etikette. Den der boks, der er på maven. Mm. Det synes jeg er meget genialt. Og så er det, ja, jeg har det på samme måde. Det er det der med, når man implementerer sponsoren korrekt, så ser det nice ud. Men sponsoren her skulle bare have været blå. Ja. Og men det vil Albani jo bare ikke. Det er jo bare det. Nej, nej. Og det er også fair nok. Og jeg bliver sikkert hadet af mit folk,
på Fyn, men for mig, men den er også hummel, og det, igen, det er ikke hummels skyld, det sidder bare dårligt på tykke mænd, så for mig er den i bunden, at det er vel okay. Ja. Men jeg ved ikke, hvor du vil have den. Jamen, jeg er meget enig. Jeg synes, den er federe. Jeg vil hellere have OB's, end jeg vil have Lyngby's. Men den er vel okay. Altså, ja. Der er mange, der er nogle fede detaljer, men der er også nogle ting, der sejler lidt. Ja. Så skal vi til Randers og hestene. Ja. Deres istrøje, eller hvad vi skal kalde det. Jeg tror, at det ikke var meningen, at det skulle være deres hjemmebane, tror jeg. At det bare var sådan en, fordi de ikke kunne få den anden trøje hjem-agtigt. Og nu er det virkelig, som om de spiller med den hele tiden. Det ligner ikke det mening, man skal gå med det der. Nej, at deres promobilleder er heller ikke sådan helt sindssyge. Det er sygt sagt af dig. Det var altså ikke. Ja, jamen du lagde den op til mig. Du er nødt til at skyde den ind. Jeg synes faktisk, den er okay, men jeg synes, sponsoren er lidt malplaceret. Sådan lige umiddelbart. Det er underligt, at man har en, altså, det var sikkert også svært at få implementeret i en trøje, der er to forskellige farver på maven. Men det er sådan en sort sponsor, det synes jeg er lidt ærgerligt. Ja. Er den okay? Jeg vil sgu ikke købe. Så den er ellers stak? Det er fandme en ellers stak herfra. Okay, men det er fint. Faktisk den er mellem Lyngby og Horsens for mig. Okay, det går med mig. Jeg vil stadig hellere have Lyngbys. Det synes jeg. Ja, det er sygt nok. Vi skal videre til Silkeborg, ja. Som har samme trøje som sidste år. Ja, det er sgu nummer. Det er nummer, det er vi meget enige. Også på grund af søn, det der jysk logo. Men det er det der jysk, hvis han nu bare lige sagde, okay, så laver vi jysks farve om til det lyseblå fra Silkeborg logoet. Så ville det være fint. Ja, men så er det bare ikke jysk. Nej, men det skal han da være ligeglad med. Så skal han da bare være glad for, at det står der, og folk vil købe trøjen. Nu er der mindre, der vil købe den. Ja. Har man ikke alle sammen sådan, den der... Ja, hold kæft for selv om det. De kunne også bare lade være med at have boksen. Og der bare stod jysk. Jysk. Ja. Det ville også være pissefedt. Ja. Det er noget juks. Og det er en liderlig sponsor. De får nok mange penge for det, når de også spiller på Jysk Park. De må fandme få mange penge for det, for hold kæft, hvor spiller det bare ikke. Nej. Synes jeg i hvert fald. Det er fandme ærgerligt. Det er grunden til, at Valius han skiftede til Brøndby. Det er jeg sikker på. Det tror jeg ikke. Jo, det har jeg hørt. Det har han sagt til mig, faktisk. Nej, det har han ikke sagt. Nå, sidste trøje. Viborg-trøjen. Ja. Hvad tænker du? Der er kløver implementeret i trøjen, ja. Som mønster. Men hvis det ikke havde det der Toulouse her, så ville jeg faktisk have den op ved siden af Brøndby. Ja. For jeg synes faktisk, det er en flot trøje. Ja, helt enig. Det er en random trøje-manufacturer, men jeg synes, det er en flot trøje. Jeg ved ikke engang, hvem det er. Er det ikke de der Capelli? Det er det. Det er dem, der ejer HB Køgers. Ja. Ja, sindssygt. Amerikant. Så HB Køgers har simpelthen lavet det med. HB Køge ejer simpelthen Viborg. Det siger Danny. Den kan I tage med Danny fra Hobro. Jeg synes, det er en flot trøje. Enig. Hvis ikke der var det der halløj. Jeg synes også, det er fedt med Peter Larsen-kamp. Altså, jeg synes, den passer sgu meget godt ind. Det er top. Og de er så meget en del af Viborg, så det kan godt god mening, at de har det på mere. Ja. Er vi oppe på, det er okay, eller det kan noget efter Brøndby? Det kan noget efter Brøndby, okay. Synes jeg. Så er nummer 2. Og jeg ved ikke, hvordan den her sidder, så det er også derfor, den kommer så højt op. Ja. Hvis den er dårlig på tykke mænd, så er den nede på, det er okay. Ja. Hvad siger I til det? Hvordan ser jeres liste ud? Husk at like, subscribe, og så kan det være, der snart kommer ind med udbane og tredje trøjer. Eller Europa trøjer, eller hvad vi skal kalde det. Jeg har fornemmelsen, det gør. Jeg har også fornemmelsen, det gør. Men nu må vi se. Kræver I liker og subscriber. I hvert fald tusind tak, fordi I ser med, venner. Vi ses i næste video. Hygge jer.